Tobi, er du klar? Jeg er fint klar. Er du klar til endnu en video her på Brises YouTube-kanal? Nu skal jeg lige have flotte. Ja, du skal lige i badeshortsene. Ja, velkommen til. I dag, der skal jeg simpelthen en tur i vandet. I min seneste video med Emil og Peter, der laver hovedspring, der var der mange, der klagede over, at de synes jeg skulle vise, om jeg kunne lave et hovedspring. Så i dag, der er der ikke nogen vej udenom, Brian. Du skal simpelthen i vandet, og du skal lave et hovedspring lige her. Nu skal jeg se her. Prøv at se det lækre sted her. Der er ikke så dybt alle steder, så jeg må lige finde et sted, hvor der er lidt dybere, så jeg kan hoppe ud uden at ramme hovedet ned i jorden. Ja, I ved hvad jeg mener. Jeg har Tobias Larsen med. En rigtig trikskonge. Han er lige kommet i tøjet. I badetøj. Så nu vil jeg gå hen og klæde om, og så er vi klar til at lave noget vandfodbold. Tobias, er du klar? Har du fået badedrengene på? Jeg har lige skiftet. De er faktisk helt nye. Er de helt nye? En gang før. Hvor har du købt dem? På nettet. Det store internet. Ja. Big spender. Jeg ser frem til, hvad de kan. Er du klar til at komme en tur i vandet? Yeah. Jeg tænker, vi skal også, nu skal jeg lade et hovedspring, men vi skal også se dig lade et hovedspring, skal vi? Jeg vil sige det sådan her, jeg var ikke helt klar på, at vi skulle i vandet, da vi havde den her aftale, men så ringer du lige da jeg satte mig ind i bilen og siger, husk, badetøj. Men så var du også klar på det? Ja, jeg måtte lige op og hente dem. Ellers havde du ikke dem der med. Jamen, jeg måtte jo op og hente dem, men jeg har glemt håndklæde. Har du glemt håndklæde? Jeg kan godt, jeg skal låne dit. Jamen, så må vi låne mit. Jeg har et rigtig flot rødt i det her. Men er vi klar, så klæder jeg lige om, så skal vi se et fremragende hovedspring for mig. Så er badetøjet kommet på. Tobi har fået trøjen af. Militær badeshortsen er kommet på. I ved hvor meget jeg elsker militær. Der var et lille hummel. Skal vi starte ud med at jeg laver et hovedspring eller hvad? Og så ser vi dig bagefter. Jeg har lige et spørgsmål. Hvad så? Skal du have hovedspring med den med kasket på eller hvad? Nej. Jeg ser bare altid bedre på video med kasketten. Du har altid det der på? Jamen det er fint. Ellers har jeg hattehår bagefter. Så vi starter med et hovedspring uden kasket. Det kan også være at vi tager med kasket. Og hvad er kasketten den sidder og snor lige når vi kommer op igen? Ja, lidt våd. Lidt våd. Vi skal lige finde ud af, hvor der er dybt nok. Nu må se. Brian kan jo godt lide at gøre grin med alle dem, der er med i hans videoer jo. Nu er det altså hans tur. Det passer ikke. Jeg tænker lige at gå herover, hvor der ikke er, så vi ikke får solen med i baggrunden. Vi skal lige finde ud af, hvor der er dybt nok. Altså, hvis du skal lave en kæmpe plads her i vandet, så skal der være dybt. Nej, men der er ikke noget plads. Det er hovedspring, ikke? Jeg tror, der er dybt her. Er det dybt nok her, tror du? Det tror jeg. Jeg tror, der er mange, der har set frem til, at det bliver din tur til at hoppe i vandet. Jeg skal sige, jeg har altså været i et par gange. Folk siger, jeg ikke har, men det har jeg altså. Nå, det er jo ikke kommet med i videoen. Hvad har jeg? Nej, der er ikke dyr, men er der sten eller hvad? Er det dybt nok, tror du? Ja, det tror jeg. Ja, så må jeg lave sådan en halv maveplask og halv hovedspring. Et fladere hovedspring? Jamen, jeg tænker, fordi ellers vil jeg nu blive gerne lige ned, ikke? Så må det blive sådan en halv maveplask. Er du klar? Are you ready? Så er det nu. Hvad kan han? Hvad kan han? Ja, det bliver 4 point herfra. Er det koldt? Ja, det er faktisk dejligt. Jeg skal lige se, hvor langt jeg kan gå ned, for så er det godt, at vi kan lave bedre hovedspray. Hvor dybt er vi? Jeg prøver bare lige at lade mig... Nu er jeg 1,87. Op med hænderne. Op med hænderne. Ja, er I klar? 1,87. Lige pludselig. Lige pludselig. Og der er lige en 10 cm mere end dit hoved, så det... Ja jo. Næsten 2 meter dybt, tror jeg. Jeg blev faktisk lidt nervøs, da jeg skulle hoppe. Skal jeg have en mere? Kan du komme helt op og være lodret i luften? Ja, så tror jeg nærmest, jeg står på hænderne nede. Husk at holde din ben strakte hele vejen ned. Det ved du godt, jeg ikke kan. Lige nu skal jeg tænke på, at jeg ikke skal ramme det dernede. Du havde lidt tendens til at bøje benene, i det du rammer vandet. Det er ikke en delfin. Okay, er du klar? Ja. Er du klar? Lidt højere op. Lidt mere bue på. Det er så take two. Brise på hovedet. Okay. Er der sindssygt en regnbue? Jeg kommer nærmest lige ned. Ja, du laver. Ja, prøv at se. Hvis det er det i min hånd, så laver du den der. Wow. Da jeg kommer ned, så sætter jeg lige af. Jeg er sådan et stykke her fra... Eller jeg rammer faktisk med hænderne. Mit hoved er sådan et stykke her fra bunden. Fuck, det var tæt på, mand.
Jeg tænkte, den skulle bare have fuld skrue. Dit hop, det var ligesom at se en regnbue. Du hoppede sådan mega højt, og så sådan... Så det godt. Var den godkendt? Ja, den er godkendt. Ja, altså, du kan ikke sige, at jeg ikke får brug på den. Ja, den var fin. Jeg var lige nede der. Den var flot. Tobi, nu skal jeg lige hurtigt tørre, så er det mig, der tager kameraet. Så må du lige vise, hvordan man gør. Ja. Hey. Nå, Tobias Larsen, så er det blev din tur. Ja. Nu er jeg kommet bag kameraet. Nu den sædvanlige stemme kommer bag kameraet igen. Så jeg ser frem til at se dig lave et rigtig flot hovedspring. Det er ikke så koldt, vel? Det er okay. Det er okay, ja. Der ser det ikke så dybt ud her. Nå, det gør der ikke. Lige pludselig ikke. Nå. Ej, var det her, du var i? Ja, det er omkring, ikke? Måske lidt længere ude. Jeg tror ikke, det bliver anderledes, hvis du går længere her, for jeg tror, at dybden er den samme. Okay. Der er den der lorte plade dernede. Er det hovedspring, vi er ude i? Jamen, ikke det, vi er. Nu har du stået og gjort grin med mig. Er vi klar, eller? Jamen, jeg venter bare. Jeg har været klar siden krigen, som Lukas siger altid. Hvad for en krig? Anden verdenskrig. Helt ja. Første verdenskrig. Jamen, jeg kan se min egen skygge på dig, så jeg kan se mig selv filme. Er vi klar? Ja. Så kører vi. Skal jeg have flot et? Ah, det er flot. Den kan du godt være stolt af, den her, Tobias. Den var god. Det er ikke engang så koldt. Nej, det har du prøvet før, det der. Har jeg ikke ret? Det har du prøvet før. Jeg har prøvet det før? Mm. Oh, man har vel lige været det er ligesom, tur i vandet som barn. Ligesom at lave jorden rundt med en fodbold, ikke? Det har man prøvet før. Der kommer også en. Så er Tobias over at hente bolden. Jeg får lyset, solen lige i bæret. Så hvis jeg har små øjne lige nu, så er det nok derfor. Kom nu, Tobias! Den ser også fed ud. Den er ikke, det er ikke fordi, det er verdens bedste fodbold, men den ser fed ud. Ja, det er lidt ligesom en basketball, faktisk. Ja. Tror du, vi kan lave noget med den? Selvfølgelig. Det er sådan en sand freestyle, der er ligegyldigt, hvilken bold det er, det ikke? Næsten. Nej. En badebold, det er ikke så nemt. Nå jo, så skal du bare ikke give den så meget. Det er svært. Der. Klar på et handstand. Jo, hop og stå på hænder. Det er lækkert. Hvis du skyder den i vandet, så skal du selv hente den. Sådan en strandløve på kanten her. Tobias, du har altid været glad for at lave tricks med hovedet. Har du ikke flere tricks? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Jeg kan prøve at lave op og stå på hænder og så ud i vandet. Lad os prøve det. Det går fedt. Jeg kommer til at vælte ud i vandet. Ja, men så tænk lige på, at det bliver en god video, Tobi. Ikke altid at tænke på dig selv. Du er nødt til at tænke på seerne derude. De vil have noget sjovt, Tobi. Det er livsfarligt. Jamen, de kan godt lide det livsfarligt. Du var slet ikke i nærheden. Nej, det var altså, jeg er ikke helt med på, hvad, altså skulle du gribe den? Ja, ligesom før. Og så ud i vandet? Vælte ud i vandet. Okay, jamen ja, okay. Så skulle jeg lige have lidt mere. Så er det også lidt nemmere for mig at filme nu, fordi nu ved jeg, hvad der skal ske. Jeg troede bare, du skulle gribe den, og så ville du gå ud på hænder. Men okay, direkte ud. Lad os se på det. Den røg slet ikke i vandet. Seriøst? Den ligger her. Hvad er det, der er fattig, at jeg står der og holder kameraet helt herovre, mand? Skulle jeg være løbet derhen? Du drøber, mand. Du ligner en, der teaser. Ja, ej. Nej. Nu skal du i, jo. Hvad har du fundet frem til os nu? Jeg tænker, jeg vil trille den bagover, så ramme den på hælen her, ja. Og så få den over mit hoved, og så simulere videre overfor. Så går jeg lige lidt tilbage, tror jeg. Er du klar? Ja. Det gik til meget godt. Hvad laver du? Nå, skal jeg tage bunden lidt? Ja. Og lege lidt med den, så bytter vi rundt. Godt. Ja, den kan faktisk ud fra mig. Ja, Brian Mengen, dobbelt jord rundt. Au. Jeg synes jo, det er tærne, mand. Hvad kan han ellers?
Vi laver en god gamle Ronaldinho. Uha. Jeg er på knæ. Nej. Nej, den var i vandet. Nu må jeg hente den jo. Prøv at se min tær. Prøv at se her. Det er helt rød nu, mand. Nå, no, lille pus. Den er faktisk ikke, den er faktisk ikke så behagelig at synge med. Oj, oj, oj. Er der reddet? Det er den. Den har sådan en basketball overflade. Ja. Men det er en fodbold. Den er sådan lidt ro. Det er en fodbold. Så nu skal jeg have lov at se nu. Nu skal jeg have lov at se Brise lave et frontflip. Det vil sige en forlæns salto. Jeg vil sige, alt det her med at springe ud i vandet og sådan noget, jeg har aldrig været god til det, men jeg er måske lidt mere frygtløs på nogle punkter, så jeg hopper egentlig bare ud. Det er ikke sikkert, at det altid ser godt ud, men jeg skal nok komme rundt. Er du klar? Du var i hvert fald ret i det sidste. Sidst vi var ude og bade, der det så ikke så godt ud, at du skulle lave et frontflip. Hvad skete det der? det var nærmest bare sådan en sidelæns badutspring ud i vandet. Det var for meget det gode, Brian. Gammel gymnast. Hvad er det for en våd hund, vi har nede i vandet her? Så det godt ud? Ja, det var okay. Jeg kom lidt skævt rundt, gør I? Det ser faktisk fint ud. Gør det? Jeg føler lige, at jeg drejer en lille smule til. Det er faktisk svært, når man har bolden i hænderne, fordi man plejer sådan lige at... Jeg ved godt, man ikke kan sætte af, men man plejer lige at bruge hænderne til at have balancen. Prøv igen. Er du klar? Ja. Bliver det en... Det er god, den her. Nu hopper jeg bare igennem. Jeg laver lige en baglænder. Det er faktisk noget, jeg har lært for... Da vi var på tur i Alicante, der lærte jeg at lave en baglænder for første gang. Det er Rasmus, der lavede det. Nej, han var ikke med. Jeg prøvede bare selv. Det er ikke sikkert, det ser kønt ud, men jeg kom rundt. Det er da bare farligt, at hvis man ikke hopper langt nok ud, så slår man altså hovedet lige ned i kanten. Jeg har også selv engang prøvet, og jeg lærte det i en dag. Det handler bare om, at man bare skal ture, ikke? Ja. For du først har gjort det en gang, så kommer du tættere på. Ja, lige præcis. Så gælder det bare om at hoppe igennem og bare sige, ved du hvad, vi hopper ud i det. Er I klar? Vi skal udfordre sig selv. Nu får I lov til at se Brise. Jeg er baglænder, det er nok ikke mange, der har set før. Nej, det har jeg jo ikke. Jeg ikke se, jeg kan jo. Det er et stykke tid siden, jeg har lavet den sidst. Ja, det er faktisk flot. Au, mit ben, mand! Der bliver sagt, af mit ben. Au, jeg lander lige med skinnen ned i. Okay. Oh. Nej. Det var en tunnel. Det fik du ikke med, gjorde du? Jo, det tror jeg. Der er filmen nede. Ja. Jeg lavede lige en tunnel på en gammel mand. Jeg var lige en dobbelt først. Kom ind til at ligge mellem benene. Så kaster vi os ellers bare. Hey. Opa! Skala fra 1 til 10, hvad giver du? Ja, det bliver en god 8'er. Så er jeg godt tilfreds. En 9'er. Var, synes I, det var flot? Jeg nåede ikke at se det. Nå. Det var flot. Nå, det er godt. Jeg nåede ikke at se det. Jeg var imponeret. Var den god? Kom helt rundt? Jeg synes, det var godt, ja. Nå. Tak for det. Det gjorde så ondt. Du kommer levende som en anden... Strandløve. Vi kan lige gøre lidt reklame for det her fantastiske område herude på Islands Brygge. Helt nyt. Dejligt vand. Ja. Det er sgu. Hvis I skulle være i tvivl om, hvor vi er hen, så er det et sted i København. Eller på Amager, hedder det. Er det vel? Jo. Det er vel også København eller et sted. København område, siger vi. Nå, Tobi, skal du... Har du taget mod til dig? Skal du have lov at prøve den, du prøvede tidligere? Ja, jeg tænker, jeg kan ikke gå hjem uden at have lavet den der. Nej, så giv mig en kamera, og så får Tobi lov igen. Jeg skal ikke ned i den i hvert fald, det er helt sikkert. Er det en lort? Det kunne faktisk godt ligne en lort. Jeg håber, jeg fandme ikke der. Må vi lige tage den med op? Det vil så ikke bare lige gå lidt længere ned, Tobi? Kom nu, mand! Ja! Ej. Nej. Nej. Ja, nej.
Du havde den. Jeg tror ikke, Tobias han er helt tilfreds med situationen lige nu. Det kører ikke så godt for ham. Men vi giver ham lige et par forsøg nu. Lad os nu lige se, om han ikke lige kan lave den en gang. Det er nemt nok, hvis han bare skal kaste den op og gribe den, så er han god til det. Men når han skal ud i vandet, så kan han ikke finde ud af det. Ja, det gør det. Ja, I vinder! Ja! Sådan! Sådan! Ej, lad lige være med det der. Jeg bliver våd. Stærk Tobi, mand. Se, man skal bare lade være med at give op. Så der er noget sand. Jeg er helt... Nej, hvad laver du? Hvad er noget mere? Jeg er så småret. Efter en del forsøg, så fik Tobias lavet sit trick. Han gav ikke op. Det er det vigtigste. Husk det, hvis der er noget, I gerne vil, så må I aldrig give op. I skal nok nå det. I har et langt liv foran jer, så det kan godt være, at I ikke helt når det hele på en dag, men bliver I ved, så skal I nok nå det. Er det ikke rigtigt, Tobias? Ja. Godt råd. Ja. Aldrig give op. Det er rigtigt. Never quit. Never give up. Og never aldrig... back down. Never back down. Så godt, Tobi. Godt. Så er vi kommet i tøjet igen. Kommet et andet sted hen. Tobi? Ja, der er Brian. Bliver der snappet? Eller hvad laver du? Hvis du filmer, så må jeg vel også filme. Nej, det er kun mig, der må filme. Tobi, fornøjelse. Jeg var simpelthen nødt til at få noget tøj på. Jeg er begyndt simpelthen at fryse så meget til sidst, efter vi har været så mange gange i vandet, at jeg kunne simpelthen ikke styre mit snot til sidst. Jeg vil godt lyde udlægget, men snotten det begyndte bare at vælte ud til sidst, så jeg var simpelthen nødt til at få noget tøj på. Men vi fik lavet lidt hygge, og folk de fik set mig lave et hovedspring. Var det godkendt? Ja, det var et okay hovedspring. Det lyder lidt ulækkert med det der snot der, men... Ja, men det, tak for det. Dit hovedspring, det var også... Du ser også lidt sløg ud. Jamen, det var faktisk sindssygt meget til sidst. Det var helt rød i hovedet. Jeg stod bare rystet til sidst. Men nu er vi kommet op og få noget tøj på. Det er også aften. Videoen her er filmet til aften, så det blev lidt koldt til sidst. Solen var op til starten, men til sidst så begyndte den altså at gå lidt ned. Så var det koldt. Men vi takker af for i dag. Husk selvfølgelig at like videoen her, hvis I kunne lide den. Abonner på kanalen, hvis I er nye herinde. I går ind og følge både mig og Tobi på Instagram. Kommer til at stå her, hvad vi hedder derinde. Og ellers så ses vi bare. Ej, husk selvfølgelig også at tilføje mig på Snapchat. Det er vigtigt, for så kan I følge med i, hvad jeg går og laver. Og hvad Tobias også laver, går og laver en gang imellem, når han er med. Så ved du. Vi ses næste gang.